Jeg har valgt at tilknytte en blog til Got to Have It, primært af en årsag, og det er, at den sælger. Den sælger, fordi når jeg skriver en bestemt jakke måske inde på min blog, så får jeg en belønning af Google, så den placerer mit link bedre i forhold til mange af mine konkurrenter. Så når kunden leder efter en jakke, så ser de mig før mine konkurrenter, og så kan jeg sælge den her jakke. Så det er det, bloggen kan. En blog er en af de nok mere tidskrævende sociale medier. Helt klart anbefalelsesværdigt, men vil du noget med bloggen, vil du have en succes med bloggen, så skal der altså nogle arbejdstimer i. Og jeg kan se på bundlinjen, at det virkelig batter. Så går du ind og laver en blog, så skal du være klar over, at det tager tid, men at det belønner sig.